Alle sammen. Ja. Ja, spændende. Hvordan er det at være tilbage? Jamen, det er dejligt. Det har været nogle fine dage, hvor vi lige har fået testet lidt her de sidste par dage. Så rigtig træning nu på endelig gang her i fra efter. Hvor ligger du i forhold til det? Nej, det er okay. Der er ikke blevet spist alt for meget julemad, men det handler altså om altid om at finde balance mellem at forholde ferie og så også holde sig skarpt, så man er klar igen. Hvorfor er der gået et år med dig, før du ligesom for alvor har vist det? Jamen, det tror jeg, vi har haft. Det har der været mange forskellige teser omkring, hvorfor det lige var, der skulle gå så lang tid. Jeg ved det ikke. Jeg synes, at jeg sådan stille og roligt har fået lagt på hen over det seneste år her, og så er det bare blevet bedre og bedre derfra. Nogle gange tager ting tid i fodbold. Men når du skal tænke tilbage, kan det være noget om, at det er en voldsom skifte, når man kommer til Brøndby, fordi det er jo en meget stor klub. Ja, både og. Jeg tror, det der overraskede mig mest, da jeg skiftede i sin tid, var, at jeg havde selvfølgelig håbet, at jeg havde en rigtig god periode på derværende tidspunkt i Randers, at jeg ligesom bare kunne overføre de ting direkte, men det er klart, at det viser sig lidt sværere end som så, men det er klart, at når du kommer til en ny klub, så er der selvfølgelig både noget med, at omgivelserne er lidt anderledes, men som selvfølgelig er en stor ændring fra især Randers til Brøndby, men jeg tror også bare, at spillestilen gjorde det heller ikke lettere for mig på det tidspunkt. Vi spillede utroligt direkte, vi havde Michael Ure foran, som var en stor del af taktikbrættet på daværende tidspunkt, og det var meget det her hurtige direkte spil, så jeg blev aldrig rigtig sådan 100% integreret i det. Som fodboldspiller mener jeg jo, at man skal være i stand til at tilpasse sig forskellige stil, og det var jeg ikke, og det er jeg selvfølgelig skuffet over, men er selvfølgelig glad for, at jeg er kommet godt ud på den anden side her i den her sæson. Hvad har du så lært af det år? Jamen, hvad har jeg lært? Jeg har selvfølgelig lært, at nogle gange så er det sværere end som så, det her med at tage et skridt fra en klub til et andet, og tro, at man bare skal overføre det, du gjorde i den anden klub til den nye klub, så der er nogle tilpasninger, som man ligesom skal gøre sig, og det er klart, at der står jeg selvfølgelig et bedre sted nu, end jeg gjorde der for et år siden. I og med, at Brøndby har den størrelse, Brøndby har, tror du, Brøndby er et svære sted at tilpasse sig en mindre klub? Ja, jeg ved det ikke. Det er jo stadig, Danmark, og det er jo heller ikke fordi, at det er vildere end det. Nu skal man heller ikke gøre det voldsommere, end det er, men det er klart, at det er selvfølgelig en anden scene her, end det var der, hvor jeg kom fra. Så det kan da godt være, at det ligesom, når det ikke har kørt i forhold til rent det taktiske og det spilmæssigt på banen, så har det nok været en forstærkende effekt, og har gjort, at det måske har taget længere tid, fordi at så, når man er kommet ud af rytmen, så er det måske sværere at komme tilbage i en klub som Brøndby kontra Randers, hvor at du har en arbejdsro på en anden vis, end du har i Brøndby. Så når du først ryger ud af det, så er det klart, at så er det sværere at kæmpe sig tilbage i Brøndby, end det er et sted som Randers. Kan du prøve at sige noget om din rolle på holdet nu? Også i forhold til, der var jo de her to træningskampe efter sæsonen, hvor du spillede nærmest helt nede som sideliggende med en sekser. Ja, selvfølgelig. Det er selvfølgelig, hvor vi lige får nye træner, så det er selvfølgelig lidt svært at sige PT, hvordan han ser på tingene, men det er klart, at jeg synes, det bekommer mig også godt at ligge i det. Vi spillede to rigtig gode træningskampe i øvrigt, der til slut efter sæsonen var færdig, og der blev jeg trukket lidt længere tilbage, hvor vi ligesom spillede med to sekser, hvor vi måske havde en lidt mere klassisk sekser-type, og så mig, som kunne give lidt mere, hvad skal man sige, dynamik inde på den position. Så det er klart, det kunne jeg også godt se blive spændende og et spændende move for foråret her, men igen, vi har nye trænere, jeg ved ikke, hvad hans idéer omkring både mig og holdet generelt er, så det må vi tage lidt, som det kommer, men spændende var det i hvert fald. Hvad synes du om valget af Jesper Sørensen som næste træner? Jamen super spændende. Nu har jeg jo selv haft glæden af at være under ham her fra lige da jeg kom. Det var så, som vi tidligere har været inde på, ikke så god periode for mig i Brøndby, men jeg husker ham som et dygtigt supplement på daværende tidspunkt til trænertruppen, så helt sikkert en dygtig træner, og ellers ville man heller ikke få jobbet her i Brøndby, hvis ikke man var det. Så det ser det bliver spændende. Hvad er dit indtryk af ham nu? Så nu, altså, I skal jo også se på ham på en anden måde, end I gjorde dengang. Ja, men det er klart, at men jeg ved ikke, om det er, om det er så meget anderledes. Det er klart, nu er det ham, der er chefen og ligesom har takstokken, og
Og vi ved jo, der er jo stor forskel på det her med at være assistent, som ligesom skal bakke op om trænerens beslutninger. Og nu står han lidt mere selv i centrum. Og mit sådan lige umiddelbart, jamen det er jo selvfølgelig, som jeg også tænkte dengang, at det er en utrolig fodboldklog træner, som gerne vil, hvad skal man sige, nørde detaljerne. Så jeg forventer, at det er et Brøndby-hold, som kommer ud på den anden side af de her 5-6 uger, vi har, som er taktisk godt indstillet, og man kan ligesom se en plan med de ting, som man gerne vil. Det tror jeg bliver det aftryk, som man gerne vil sætte. Men igen, det er lidt tidligt. Vi har ikke noget at træne med ham endnu som cheftræner, så nu må vi se. Men det er også en voldsom prøve med de her 5 kampe, hvor I skal jo i top 6, ikke? Ja, klart. Jamen, det er klart mål, at vi i første omgang skal det. Og det, det kræver mange point i de der 5 kampe, fordi vi er som sagt lidt efter, og der er mange hold over os lige nu. Så ja, vi skal ud af startblokkene fra start af, og i hvert fald vinde den første kamp herhjemme mod Horsens. Nu er der et transfervindue i gang, og der er selvfølgelig rygter. Blandt andet har man kunnet læse, at din gamle legekammerat fra Randers, vi to ham og sammen i Strati, har været nævnt her i forbindelse med Brøndby. Har du sendt ham en sms om, at han skal komme herud? Nej, vi har sådan løbende snakket med Vito, fordi han netop var en god kammerat, da vi spillede sammen i Randers. Så lige det har jeg faktisk ikke fået snakket så meget med ham om, men ja, det kunne da være spændende. Men igen, jeg synes fandme, jeg har læst mange rygter omkring Brøndby i det her transfervindue, så jeg ved ikke om Tipsbladet er jo nærmest blevet Brøndbys klubblad her de seneste par uger, men ja, nu må vi se, hvad der sker. Man kunne have en god tilføjelse til Brøndby. Vito er en dygtig spiller, så det kunne en sans. Tak. Tak for det. Det er